Laura, skal vi straffe floor på Malaysia? Laura, har vi det vildt i kvalitet? Laura, hvad siger du, hvis jeg siger pikkemand? Laura, har du nogensinde fået den så hårdt analt, at du kunne lave majs næste måned? Laura, kan du lide det her? Laura, har du en pik? Laura? Er kvalitet bedre end Prag? Og der er vi lige Prøv at stoppe med krigen,